Goddag og velkommen til Finansnyhederne. Tidligere på året har aktiemarkedet i USA vist tegn på krise, men de tegn forsvandt, og hverdagen fortsatte business as usual. Men nu blusser det op, og flere banker melder om store tab. Det har udviklet sig til flere banker i Europa, men det kan udvikle sig til en større international krise. Det hele startede med, at folk har taget lån for at betale et hus. På det lån har der været renter. For at kunne betale de lån tilbage med renter, har man regnet med, at værdien af huset vil stige, og så kunne man sælge huset for mere, end man købte det for. Men huspriserne knækkede lige pludselig, og de faldt, så kunne husejerne ikke betale tilbage alligevel. Det kaldes for subprime lån. Og der kan man så se på grafen her, at fra 2005 til 2006, der er priserne steget, men så lige pludselig efter 2007, så faldt det lige pludselig. Og det er så der priserne knækkede, og det gjorde ondt på husejerne. Og så skylder husejerne penge til banken, og når der så er mange tilfælde, kommer bankerne hurtigt i underskud. Bankerne tør ikke længere låne penge til hinanden, for de ved ikke, hvem de kan låne penge til, og hvem de ikke kan låne penge til. Det hele ender måske med, at mange af de små banker vil gå konkurs og blive købt af større banker. De større banker kommer måske til at tabe penge på købet af de små banker, fordi at de små banker ikke indtjener nok penge. Og med os i studiet i dag, der har vi Jesper Drejer, og der vil jeg gerne stille nogle spørgsmål. Hvilke konsekvenser tror du, at finanskrisen kan få for Danmark? Jeg ved jo ikke, om det kommer til Danmark, men hvis det nu skulle brede sig til hele verden og til Danmark, så kan det være, at arbejdsmarkedet det vil falde sammen, og der vil komme mange arbejdsløse og mange ledige stillinger, som de ikke kan få besat, fordi de ikke har nok penge til at ansætte folk på de pladser. Okay. Hvilke forandringer tror du, der er nødvendigt for at stoppe finanskrisen? Jeg tror, at der er nogen, der skal ture og sætte penge ind i projekter for at komme det til værks, sådan så at der kommer gang i hele handlen, sådan så folk kan tjene penge og stoppe krisen. Okay. Har din familie mærket finanskrisen? Nej, ikke endnu, men jeg tror, at i løbet af nogle måneder, så vil nogle ting komme til at blive dyrere, og man kan blive truet af fyringer og så videre, så det ved man ikke. Hvilke personer tror du, der specielt vil blive ramt af finanskrisen? Jeg tror, at unge mennesker, som godt vil have et arbejde i supermarkedet og så videre, de vil have svært ved at få arbejder, sådan så de ikke kan tjene penge, og ungdomsuddannelserne ikke bliver besat, fordi at de har stillingerne ikke, eller firmaerne ikke råd til. Okay. Sidste spørgsmål. Hvornår tror du, at finanskrisen vil stoppe, hvis den fortsætter med at udvikle sig? Jeg tror, det vil tage nogle år, måske sådan 5 år eller noget, før at man kan få styr på det igen og få arbejdet det op igen. Så det er det omkring, tror jeg. Okay. Det var alt for, hvad vi havde i Finansnyhederne i dag. Se med næste torsdag. Farvel.